godt, for det er en fagot, og det er så godt, som vi siger. Kom og danse, kom og danse, kom og danse ud af jorden. Kom og danse, kom og danse, kom og danse ud af jorden. Kommet til det tidspunkt, hvor vi skal have alle børnene til at vende sig op, mens I stadigvæk står derinde i jeres felt. Kan I det? Og så kan I endelig komme til at se, hvem det er, der har sunget så fint hele dagen. Så hvis vi nu, kan I alle sammen se min hånd? Nu dukker vi alle sammen på én gang, så jeg er sikker på, at der er nogen, der klapper. Vi prøver. Vi er stående, så klapper vi. Så prøver vi en gang til mig. Ja. Og så vender jeg lige op en gang til. Og så giver vi først Anders Georg med klarinetterne en stor hånd. Og så giver vi Andris med fagotten en hånd. Så giver vi Anders med trommerne og slagtøjet. Hjertelig tak. Og en hånd til Alison for hendes billedarbejde. Hun står derude og ligger. Tusind tak for jeres rigtig fine sang her til afslutningen på Bestandig Tale. Jeg vil lige sige et par ting. Det er jo ikke sikkert, at alle de voksne nåede at komme ind i kulturhusen inden. Det gjorde I sikkert ikke. I er meget velkomne til nu og om et øjeblik at finde jeres børn og komme op og kigge nærmere på de fine billeder, for jeg er sikker på, at børnene kan vise jer, hvad det er for noget, de har lavet på billederne. Og så kan børnene tage de voksne i hånden og gå ud i bussen og vise dem billederne fra vores fine projekt. Og når I så er kommet hjem, så kan I gå ind på www.deslandet.tale.dk, og der kan I finde meget mere af projektet. Vi indspiller sangene her i løbet af december, så en gang i december måned kan vi også finde de her sange indspillet. Tusind tak for i dag. Tak for rigtig godt, så vi kommer ud og være det sidste